Goddag. I den her video vil jeg gerne forklare, hvordan du smager på en vin. Starter med at hælde vinen lige så stille op i glasset. Ikke alt for meget, ikke alt for lidt. Det er ikke verdens største vinspild, men du kan stadig snurre vinen rundt i glasset. Tip lige i glasset. Se på farven. Et helt farveforløb burde gerne kunne komme op. Derefter så starter du med at snurre rundt. Når du snurrer rundt, så giver du vinen ild, og de frugtige elementer burde gerne kunne komme op. Derefter så tager du et lille behageligt snus. Tænk tilbage til noget du muligvis har duftet til før, nogle minder. Så tager vi til smagningen. Det er vigtigt, når du smager, at du kører den igennem hele munden. Den rammer hele tungen. Både det sure og det søde og det bitre. Når du smager, så er det også selvvalgt at tage luft ind samtidig. Det er mere for at give den luft. Det her var en video, hvordan du smagte på vin.